fantasien. Giv mig lidt til fantasien, lidt jeg kan kigge på. Velkommen til en lynudgave af Vinduesviskeren, som vi optager i dag, fordi Brøndby IF endelig har købt en ny spiller, og vi er altså ikke engang på deadline day nu. Så det er store sager, det her. Men han er selvfølgelig nordmand, og han er selvfølgelig 22 år, fordi noget er jo selvfølgelig stadigvæk, som det plejer at være. Og i dag skal vi blive klogere på vores nye ven, Håkan. Og det bliver vi som sædvanligt sammen med dig, Kasper Pedersbæk, analytiker på 3point.dk og Brøndbylød. Velkommen til. Tak skal du have. Og så har vi også i dag allieret os med en, som forhåbentlig kan sætte endnu flere ord på, på Håkan, nemlig dig, Mats Arnsen. Velkommen til. Du er journalist på norske VG. Det er korrekt. Nå er jeg på Gran Canaria og følger Rosenborg, hvor Tobias Børkeie spiller, blant annet. Gør han det godt? Ja, da, han klarer sig bra, han. Så de trente her nå i sted. Men han trente faktisk ikke, han var i styrkerommet. Okay, han har også et ordentligt brød, så det. Men Mats, tak fordi du har lyst til at være med her. I var jo en af de første medier med historien om Håkan til Brøndby. Kan du ikke lige sådan bare starte med at fortælle os lidt om hans tur i norsk fodbold? Hvornår brød han igennem? Hvor var det henne? Nej, han slog igennem i Bodø/Glimt i 2019, da Glimt tog sølvmedalje. Lidt overraskende, hvor man for første gang så hvor gode Bodø/Glimt kunne være. Og blev kåret til årets spiller i Eliteserien da. Hadde et helt fantastisk mål mot Mjøndalen, blant annet, som dere gjerne kan søke op på YouTube, for det er høy klasse. Han var veldig god generelt, passet veldig godt inn i Bodø/Glimt-stilen. Kombinasjonsspiller, god passningsspiller, smart, teknisk, alt det der. Og ble da solgt til AZ Alkmaar etter sesongen. Kasper, du har også sett litt video på Håkan. Hva er din første fornemmelse av ham? Meget dynamisk, hurtig. Han er også, altså han har et skarpt venstreben. Og så er han ikke, altså jeg vil ikke betegne ham som en klassisk wing, men mere at han kan godt lide at søge ind i, han er lidt en venstreben af Nicolai Wallis på nogle områder. Han kan godt lide at søge ind i det her mellemrum, og han er mere, synes jeg, offensiv midtbane, end han er decideret kant. Altså, han kan godt spille ud på kanten. Der har han også gjort en masse gange, hvor han er trukket ind. Driblestærk. Det slår mig, han er virkelig god til at vende på sine modstandere. Så på trods af, at han er en mand i ryggen og vende på den måde, så slog det mig faktisk, at han var overraskende arbejdsom begge veje. Altså virkelig sådan, ikke sådan en, hvor man siger, okay, han tager sin løb tilbage i defensivt, men virkelig som i, altså glidende taklinger, altså bolderobringer, hvor han var helt ned og hente bolden og selv erobrer den. Og det overrasker mig egentlig lidt, når man tager i betragtning af, hvilken type han sådan, som offensiv spiller var, at han virkelig havde arbejdshandskerne på og ikke var bleg for at, ja, det lyder som en kliché at sige takle igennem, men altså virkelig, virkelig gå til den. Mats, hvor stort et navn har Håkan i Norge? Han var jo som sagt en veldig stor profil i Eliteserien den korte perioden han spilte, for han var såpass god at han ble solgt med en gang, og så fikk han en litt treg start i AZ Alkmaar. Det tok litt tid for ham, men litt overrasket nå over at de lar ham gå, og det tror jeg også en del fans i Nederland også mener, hvis man ser på reaksjonene. De betalte jo 25 millioner norske kroner, det er vel kanskje 18 danske. Så de fikk igjen en del av de pengene, men ikke alt. Og så litt overrasket er jeg over at de lar ham gå, og så blir det spennende å følge ham videre nå. Var det interesse fra ham, eller for ham i norske klubber også? Det kunne være hans tidligere klubb Bodø. Det er jo veldig mange spillere fra Bodø/Glimt som har kommet tilbake en etter en og ikke fått det til, men Evjen har vært ganske god nå en god stund. Han har vært, da han slet og var litt ute av laget, så var det prøvde Bodø/Glimt seg. De har forsøkt flere ganger og hatt dialog mer eller mindre hele veien, som jeg har forstått det, men han har, når han har gjort det stadig bedre, så har det ikke vært aktuelt å dra hjem.
Så er det, noen mange som er overrasket over at han nå da ender i Brøndby da. Så hvis han slår til der og passer inn i spillestilen, så tror jeg det kan bli meget bra. Passer han ind i spillestilen, Kasper, ud fra det video, du har set? Altså, nu er det jo spørgsmålet med, hvilken spillestil, fordi det skal vi selvfølgelig til at finde ud af med Jesper Sørensen som træner, men altså, hvis man skal se på, hvad det er for, altså, som type, så minder han jo på nogle måder om vores egen Jesper Lindstrøm, i forhold til den her med at drive bolden fremad. Han er god med bolden med fødderne, han kan sætte en mand, altså han kan drible, og det er noget af det, som altså der har Brøndby har manglet. Det har jo været den her evne hos spillerne, nogle af spillerne til at kunne, hvad skal vi sige, gå forbi deres modstandere, ligesom for at tvinge modstanderne ud af balance. Og der slår han mig som en spiller, der er god til at kunne tage bolden og tage den fra, altså groft sagt, så man ikke kun skal aflevere den fremad, men man også kan tage den med bolden med fødderne fra bagkæden og frem, altså lad os lige sige fra egen midterlinje og frem i banen. Og ligesom forserer modstanderen til at gøre et udfald, så man åbner nogle andre rum at løbe i. Og jeg synes, han er, som sagt, han er en god tempospiller. Jeg synes, det er et godt indkøb. Og det er jo altid det her, kan en spiller levere det samme, som han har gjort tidligere. Der er en masse viser, det er der jo altid spillerhandler, men jeg synes, jeg er positiv ud for forudsætningerne, der er. Ud fra det, han har vist i Norge. Og hvis man ser på hans tid i Holland, jamen han starter jo, som Mats også siger, med at have det lidt svært. Men det, der jeg er fortrøstningsfuld ved i det her forløb, det er, at han trods alt starter svært og arbejder sig tilbage på holdet, og rent faktisk er fast mand for AZ i, eller AZ i, hvad hedder det, i, hvad hedder det, ja, i den her sæson, at det ikke er gået en anden vej. Han er startet med at spille, og så er røget ud af holdet, fordi han ikke var god nok. Så jeg synes egentlig, det tegner godt. Jeg synes, det er en type, som Brøndby har savnet. Det er det. Han har jo også en far, som er tidligere fotballspiller, Andreas Evjen, som også spilte i Bodø/Glimt. Så han har kanskje noen erfaringer derfra, fra hvordan fotballlivet er, og hva det kan by på. Som jeg tror, man ser jo stadig flere som lykkes, som har foreldre. Vi har jo en annen nordmann, som har en kjent far også, så kanskje det er det som er oppskriften. Han har gått med venstrebein, han også, Andreas Evin. Ja, okay. Så må vi se lidt YouTube med faren også. Mats, hvor stort er hans potentiale, hvis han får det foldet ud i Brøndby? Det vil jeg si er stort, men han er avhengig av å spille på et lag som passer ham, tror jeg. Men det tipper jeg at han og hans rådgiver har sett på og funnet ut av dette er et steg som passer for ham. Det føler jeg meg ganske trygg på. Så får vi se. Han har jo vært veldig sentral på U21-landslaget. Jeg tror han har 19 kamper eller noe sånt på U21. Og der har han spilt siden 2019 og vært en viktig del. Han fikk vel også en landskamp da hele laget fikk covid for noen år siden og måtte spille med nødlandslag i Østerrike, så der fikk han også landslagsdebuten. Så jeg er spent på om det nå er på en måte om det er et steg ned da, for ham, eller om det er et steg til siden. Og hvis han slår ut i full blomst og tar den danske Superligaen som han gjorde med Eliteserien allerede i 2019, så er jo potensialet skyhøyt. Ja, og nu nævner du det norske U21-landshold. Der har han vel spillet sammen med to Brøndby-spillere, i form af Sebastian Sebulonsen og Henrik Hekheim. Er det rigtigt forstået? Absolut. Sebulonsen har jo været ganske central på U21, så vidt jeg ved, specielt. Så ja, det stemmer. Kasper, kan vi sætte det her køb i relief til, om der potentielt er noget på vej ud? Vi har jo en stor trup i forvejen, og med nummer 11 på ryggen og en lang kontrakt, så ligner Håkon Evjen en spiller, der skal spille. Jeg tror ikke, Simon Hedlund får forlænget sin kontrakt. Jeg tror ikke, nu ved jeg godt, at Hedlund har været brugt mest som angriber hos os, men jeg tror, vi kommer til at se en spil. Altså, det er jo en ren mavefornemmelse der, fordi det er ikke lang tid, Jesper Sørensen har været træner. Men jeg kunne godt forestille mig, at man kigger efter en mere rendyrket anden angriber i forhold til at presse Ohi, og så at man har Wallis og Evjen til at være de her offensive midtbanespillere, som ligger i det her mellemrum mellem midtbanekæden og forreste spids,
og søger det her, så jeg kunne godt forestille mig, at det betyder et farvel til i hvert fald måske en Simon Hedler, ikke nødvendigvis nu, men som er ikke andet, så til seneste sommer, når hans kontrakt udløber. Mm. Hvor er det største forbedringspotentiale hos Håkon Evjen? Jeg vil kanskje si at altså, han er jo ikke så veldig fysisk, så i veldig fysiske kamper så kommer han jo ikke så godt til sin rett. Han er best på et lag som klarer å bruke ballen og sette ham opp i gode situasjoner, vil jeg si. Og så er det det å fortsette å prestere jevnt og godt og ta plass, og det virker som han gjorde mer og mer i Aset. Noget tilføj, Kasper? Nej, det er jo bare lige, altså, ja, det er som Madsen siger. Han er en veldig komplett spiller på den måten at han, som du er inne på, da, både er en slags kantspiller, mellomromsspiller, og kanskje en indre løper i 4-3-3. I Bodø/Glimt så spilte han både indre løper og kant, og han har på en måte ferdighetene til begge deler. Han er en sånn kombinasjonsspiller, men også en som kan gå forbi en mot en situasjoner. Han er en god avslutter, en poengspiller som noterer seg for mye målpoeng. Gjorde i hvert fall det da han passet godt inn i Bodø/Glimt, så det potentialet ligger jo også der. Så det blir spennende å følge han. Hvad hedder det? Bare lige her til sidst, Mats, er Brøndby blevet sådan en klub, I følger nøje med i Norge, med alle de norske spillere, vi henter? Vi ser ikke til Danmark og Sverige, vi bryr oss bare om oss selv her på vårt, på Bjerge. Vi sitter og følger med på oss selv. Neida, det er jo det er spennende å se, det er gøy med tre, nå er det fem norske nå, som er i Brøndby. Så får vi se hvor lenge Sigurd Rosted blir, han linkes vel litt bort, så får vi se med den nye trener, hva han tenker. Yes. Kasper, har du noe vi har glemt å tale om i forhold til, til vores nye nummer 11? Nej, der kommer også lidt på skrift inde på 3.dk, og det tænker jeg samler op på det de eventuelle små bitte rettelser, der skulle være. Fremragende. Så vil jeg bare sige tak, Kasper. Tak, Mats, fordi I var med. Selv tak, for at jeg fik være med. Så må I nyde varmen. Ja, det skal vi nok. Tak til vores partner her i Vinduesviskeren. Det er Formatbiograf i Ballerup, og det er Magdalen Glas og Byg. Det er dem, der gør det muligt, at vi kan lave også sådan nogle her breaking-udsendelser, når det er det, der skal til. Så tak, fordi I har set med enten på YouTube eller lyttet med via podcast. Vi er tilbage igen i næste uge. Ses. Give me a little fantasy, lidt jeg kan kigge på.